I sikre på, at vi skal ind og se det her? Altså, jeg kan ikke tegne. Er det nøgne mennesker? Pyt med det. Altså, bare skyd alt det der ud af jeres hoveder, for det er ikke det her det handler om. Jeg tror, vi er klar til at gå i gang. Fedt. 3, 2, 1, yeah! I den her runde, der har I 30 sekunder til at tegne én position. Vend jeres papir ned i vandret. Del den op i 6 felter. Så skal I kun tegne miniatyremodeller. Hvordan har dine tanker været sådan omkring din krop? Er det noget, du også har haft issues med? Ja, det er det. Jeg tror, jeg tilhører en generation af kvinder, som nærmest per default er spiseforstyrret, fordi vi har haft nogle mødre, som altid har været på kur og var rigtig hård ved mig selv, især da jeg gik i folkeskolen. Helen, jeg ved jo, at du også har dels mange tanker om din krop, men måske også mange tanker omkring det at se lidt anderledes ud. Det har i virkeligheden været en rejse, jeg skulle på igennem min både barndom og teenage-liv. Det er det her med at kæmpe imod min kropsbehåring som en ting, men også områder, hvor jeg kunne mærke, at jeg stak lidt ud. Men jeg kan også godt mærke, at med alderen, så bliver jeg sgu lidt mere ligeglad. Det er fedt. Jeg ved ikke, om det er bare en overlevelsesmekanisme. Gud er sådan, du bliver mere og mere træt. Du skal ikke også bruge tid og kræfter på at være usikker.